Det er en interessant dengang, vi skal lave her. Der er markedet. Til en lille bitte by, hvor der skulle være et lille bitte pagode. Det er mest for at sejle, de sejler. Jeg troede sgu, det var det samme sted som i går. Men det er det ikke. De har meget sjov her på disse kanter. Jeg havde troet, der var en lille bit af Uslepagoden, men i virkeligheden er det jo et stort kompleks, kan man se. Jeg skal lige over den der bro der. Glimrende bro. Holdbar. Det er en lang tur op til pagodevæsenet. Slangeform. Vi kom op ad 100.000 trin for at se Buddha og dragen. Og stupe efter stupe. Det er Charnstien. Her sidder han meget godt. Oven på alle det der slangevæsen, der krog og ting. Det var der. Og her er en splendid udsigt mellem træbevoksningen her. Det er utroligt så mange der.
De har lavet en ny søjlegang her. Den er sådan den gamle. Om lidt skal vi nok have sutskoene. Så kommer du ind og siger, af med sandalerne. Det er helt sammenvokset. Utrolige mængder. Der er simpelthen bare igen hundredvis. Tusindvis. De ligger altid ved sådan nogle store bakketoppe, de her komplekser af stupad. Det fik jeg nok nu. Det er så de hellige haller her. Han skal ikke tørste. Det har det sørget for. Det er rigtigt. Elefanten er et helligt dyr, fordi Buddhas mor drømte, hun var gravid med en elefant, dengang hun ventede Buddha. Så det er jo ingen tvivl muligt om, at elefanten det er gode Buddha-venner. Her sidder han så. Elefantsønnen. Der er elefanten, kan man sige. Han ærer den på ryggen. Siger Elisabeth. Det er nok en eller anden håndstilling nummer 66. Elefantsæning. Hej, Buddha. Det må være det helligste rum, det her. Sidder Buddha i tre versioner. Og skuer ud over os. Under sin krone. Så er der forskellige offergaver, eller hvad det er. Symbolske ting, der foran. Det er meget fint anlæg, det må man sige. Og der er også dækket op til et tebord. Thank you.